Hej, jeg synes det var ved at være lidt på tide med en videoblog 2. Jeg tror faktisk den sidste videoblog var tilbage fra før at jeg skiftede til domæne og sådan noget. Så det synes jeg var ved at være på tide. Den her video bliver bare sådan lidt blandet landhandel. Og for det første har jeg lige været frisøren, det ved jeg ikke om I kan se. Nu kan jeg gå og fake at jeg har blondine lidt igen. Det er sjovt, jeg kan faktisk bedst lide mit hår sådan en uges tid efter frisøren, fordi jeg synes altid, det er for tydeligt med de her striber, man lige har fået lavet bagefter. De falder lidt mere ind i håret efter et stykke tid, så om en uges tid er det perfekt, men det skulle gøres nu. Yes, jeg har også været inde og shoppe lidt. Jeg var ved at gå tør fra min foundation, så det var ligesom, det blev jeg ligesom nødt til at gøre nu. Og det er lidt nederen, fordi Magasin, som er det eneste sted, jeg ved af, at har det her i Odense, de holder op med at føre det nu. Så jeg var derinde, og der var selvfølgelig udsolgt, der var nok en masse procenter på, men der var selvfølgelig udsolgt i mine farver, og det får de igen. Så jeg må indrømme, at jeg var lidt slået ud, og tænkte, hvad fanden gør jeg? I kan jo lige se, hvad det er for en. Det er den her. Ja, jeg ved ikke engang, om jeg tør at sige det der. Jeg kalder det Bourdois, men det er fransk, og jeg har aldrig nogensinde haft fransk i mit liv. Så hvis jeg siger det forkert, så skriver I bare i kommentarfeltet, fordi ja. Men den hedder Healthy Mix, og det er, så vidt jeg ved, det eneste sted i Odense, de har den. Så hvis der er nogen af jer, der ved, at de forhandler det her mærke andre steder i Odense, så må I meget gerne sige til. Det vil lige redde min dag, bortset fra ikke kan nå at få den med på ferie. Og som I kan se, der er virkelig ikke meget tilbage. Jeg håber, den kan holde ferien ud. Men ellers må jeg prøve at se, om jeg kan finde det dernede. Men som I måske kan se på mine læber, så var jeg også lige inde forbi MAC. Og tog den her med. Gud, så ser jeg egentlig træt ud på den video her. Det er da helt utroligt. Jeg har så 10 timer eller sådan noget. Nå, whatever. Jeg har længe været lidt ude efter noget pink læbestift. I ved jo godt, at jeg har været meget glad for rød læbestift længe. Men jeg synes ligesom, den skulle have en konkurrent eller noget at skifte ud med, når jeg ikke gad den. Så jeg har været inde og købe den her. Og det er også den, jeg har på. Jeg ved ikke om I kan se den. Den er sådan lidt, jeg ved ikke hvad det er. Den er ikke sådan, ja, jeg ved ikke engang om jeg vil sige skrigpink, og så er den alligevel lidt. Og den hedder, jeg tror det var Impassioned. Ja, Impassioned hedder den. Jeg skrev det lige ned i indlægget, sådan at, og nummer og sådan noget. Jeg opdagede den faktisk hos Manja. Jeg ved ikke om I læser med der. Jeg linker også lige til hende i indlægget her. Men jeg synes simpelthen, hun var så fin med den på, at jeg måtte ind og lure den, og den var slet ikke dum, så den er råd med hjem. Og den koster 150 kroner, så det synes jeg var ganske okay. Den er også meget rar her på. Meget super, hvad hedder det? Giver masser af fugt. Den er ikke for tør og sådan noget, fordi det gider jeg ikke. Jeg vil faktisk hellere have, at de ikke holder sig det lang tid, og så er fugtige at have på, end at det er nogle af dem der sådan suger sig ind i læberne, og så de holder i 28 timer, men er vildt ubehagelige at på. Så jeg var også på jagt efter den her. Nu vender den forkert. Hvis I ikke kan genkende den, så er det Ole Henriksen læbepomade, og som I kan se, så er der ikke meget tilbage. De kan ikke få fat i den nogen steder, fordi apparently så har alle piger hamstret her i vintermånederne, og de kan ikke følge med, så Magasin har simpelthen ikke haft den i snart 2 måneder, tror jeg, det er helt vildt åndssvagt. Den havde de stadigvæk heller ikke fået, så det var ikke specielt udbyttesrig i Magasin. Så jeg fik en prøve på en foundation, hvis jeg nu ikke skal kunne finde den her igen. Jeg har aldrig prøvet, jeg har faktisk aldrig været særlig meget til MAC. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes, de er dyre. Jeg var skuffet, da jeg var lidt yngre og prøvede en masse af deres øjensky, som jeg hørte så mange rose, og de var så gode, og masser af pigmenter, holdt i helt lang tid, dryssede ikke, og jeg synes, de gjorde det hele. Altså, holdt ikke lang tid, dryssede, havde ikke særlig meget pigment, og så kostede de næsten 200 kroner. Så. Men altså, den her, den virker meget god. Og foundation, det må jeg også lige teste. Hun sagde til mig derinde, at de anbefaler, at man ikke brugte det rundt om øjnene, fordi de ikke var testet til det.
Og det synes jeg lyder helt vildt mærkeligt, fordi hvis der er et sted, som jeg bruger foundation, så er det der rundt om øjnene. Pande og rundt om her og sådan noget, det kan man godt undvære, men rundt om øjnene er virkelig det, så det forstod jeg bare slet ikke. I må meget gerne skrive, hvis der er nogen af jer, der har oplevet noget med, at man slår ud af dem rundt om øjnene eller sådan noget, fordi så gider jeg da ikke ved at investere over 200 kroner i en foundation, hvis de gør det. Nå, yes. Jo, en sidste ting, jeg har købt, var, at jeg på eBay her for 1,5 uges tid siden, tror jeg, købte den her. Jeg ved ikke engang, om I kan se farven. Nej. Måske. Fangede jeg lige. Den er sådan lidt, jeg ved det ikke, mørkelilla-ish med noget shine. Jeg har den på neglen her, som... der fangede man den måske lidt bedre. Hvor jeg selvfølgelig så lige har rodet i mit hår, så jeg har så lige smadret den øverst deroppe. Det er flot, Jeanette. Men jeg synes, det er helt vildt cool. Der er kun et lag her på min negl. Og jeg ser helt billeder ud, fordi jeg kigger den. Det er flot. Jeg mener, de koster 130 eller 125 herhjemme i butikkerne. Og jeg har givet 55 kroner inklusive porto fra USA på eBay. Så det kan altså virkelig, med negler kan det virkelig, virkelig godt betale sig at finde dem på eBay. I søger bare på mærkerne, I vil. SE Rupi, er det det, de hedder? Har jeg søgt på her. Og så søgte jeg på den farve her, som hedder... Der står bare et nummer. B14. Jeg skriver, hvis jeg lige finder ud af, hvad den hedder, så skriver jeg det lige indlægget. Yes, det var det. Tror jeg. Jo, det tror jeg, det var. Jeg har selvfølgelig lige fået tykt det her. Og opladet. Ikke at batteriet holder nu, men så oplader jeg med. Men jeg tror, jeg er ved at være klar til Barcelona. Det kufferter ligger lige her ved siden af. Også have kærestes, fordi han er til møder, og var til møder i går, var til møder i forgårs, så han har ikke rigtig haft selv mig mulighed for at pakke, så jeg har været så sød at pakke for ham. Han har sagt, hvad han gerne vil have med, og så har jeg pakket det meste af det. Han får lige selv lov til at pakke sit barbergræd og whatever, voks og alt det der gøjl, men tøj, det har jeg sørget for. Og så skal jeg skal lige selv have det sidste i kufferten, og så fiser vi til København om et par timer over til min søster og hendes kæreste, og der sover vi så, og så i morgen skal vi tjekke ind 5:00 i morgen tidlig. Og så flyver vi et par timer efter. Jeg har planlagt et indlæg til jer i morgen, fordi at, jeg ved ikke, hvor træt jeg er i løbet af dagen. Jeg ved ikke, om vi ender med at fise rundt i hele byen, og måske først komme hjem kl. 1 om aftenen. Så jeg har planlagt det til jer. Men jeg regner meget med at blogge dernede fra. Skulle være internet både i lobbyen og på værelserne. Trådløst internet. Der skulle faktisk også være computer i lobbyen, hvis det er. Så det skal gå helt galt, før jeg ikke kan kigge ind hos. Jeg regner bestemt med det, ligesom jeg har gjort på de sidste par ferier. Så ja, det tror jeg var det efterhånden. Det har jeg sagt et par gange. Men dem, der kender mig, ved jeg ikke bliver med at snakke i lang tid. I meget lang tid. Nå, ja. Men jo, og så har jeg også noget til jer på fredag. Der kommer et indlæg med noget rabatkode til jer og sådan noget. Så ja. Men ellers så regner jeg bestemt med at kigge ind, og jeg glæder mig helt vildt. Både til ferien, selvfølgelig, til god mad og til en lille smule varmere. Det er ikke fordi, jeg skal ned og bade og sådan noget, men der er sådan forår dernede. Sådan 15 grader og udstedet. Mega meget regn på lørdag. Mega godt vejr i morgen. Mega godt vejr på søndag. Regn igen mandag. Det er lidt, ja. Nå, nu røg solen. Ja, og nu er jeg snart på 10 minutter, så jeg skal tige stille nu. Men ja, jeg glæder mig til at blogge dernede fra. Både med, jeg lover at få taget nogle outfits. Det er rigtig lang tid siden, jeg har fået gjort det. Så outfits, madbilleder kommer der garanteret også noget af. Ikke nogen opskrifter. Nej, det gider vi ikke. Men madbilleder og selvfølgelig, hvad vi ser. Så jeg håber ikke, at I løber skrigende væk og får overdosis af Spanien og Barcelona, fordi det
Det er kun indtil på onsdag, og så slipper I igen. Så, men ja, I kommenterer bare på nogle af de ting, jeg har sagt, og jeg skriver navnene på alle de her ting, jeg har siddet og viftet med i videoen. Ja, og linker. Det var vist det. I kan godt mærke, at jeg er fuldstændig rundt på gulvet, ikke? Jeg er bange for, at jeg har glemt alt i min kuffert, og vi skal afsted, og ja, I don't know. Jeg ved heller ikke, hvorfor jeg sidder og laver videoblogs i stedet for at pakke, men det var sjovere. Så. Men vi ses, og tak fordi I læser med. Det er super fedt, og ja, vi skrives ved ind på bloggen. Hej hej!